Bare tegn. Yes. Jeg får x og y for. Hvad? Ja, x og y. Det kan vi godt, men det... Okay, nu har Emilie så tegnet ene cirklen, og så skal vi så forklare, hvorfor at cosinus til en vinkel er det samme som cosinus til minus en vinkel. Og hvis man nu for eksempel bare tegner en kort vinkel her, så går sådan der, så er den jo positiv, og derfor er omløbsretningen den her vej. Ups. Og hvis den så nu var negativ, så vil omløbsretningen selvfølgelig så være den anden vej. Sådan her. Og der, hvis man så skal tegne den negative vinkel, så bliver det så på en måde en regulær spejlvending. Så sådan der, cirka. Og hvis man tager cosinus til den første her, så går man ned på x-aksen, og det samme gør man så her. Hvor man så kan se, at hvis jeg havde tegnet den præcist, havde de så ramt hinanden, og derfor vil det så være det samme. Ja, og så sinus til v er lige med minus sinus til minus v. Ja, og der kan man så se her, at her har vi minus sinus til minus v, og her har vi sinus til v. Og fordi at minus gange minus giver plus, så vil det blive det samme som heroppe. Vil du se det? Ja. Altså det Emilie hun siger, det er bare, at sinus hernede, det er det samme som det der sinus. Altså, det er fordi, den her sinus, det er jo et minustal, og når man så siger minus 1 gange et minustal, så får man så et plustal, og det må så være det samme som den her sinus. Og så det sidste, vi skal bevise, det er, at sinus til en vinkel er det samme som sinus til 180 minus vinklen. Og her tager vi så udgangspunkt i en x-akse. Altså den her, det må jo så være 180 grader. Og v, det er sådan set et udtryk for, hvor langt vinklen den er væk fra vinklen 0. Og derfor så må 180 minus v være et udtryk for, hvor langt vinklen er væk fra 180. Og 0 og 180, det er begge to x-aksen. Så vi får igen, som Anton sagde, en regulær spejlvending her. Og her må sinus jo så nogenlunde være det samme som ved den anden vinkel. Så yes. Ja, du kan bare stoppe.